Her i dag, fredag den 24. august, der nærmer vi os afslutningen på dette års fed fredagskoncerter. Det bliver Burhan G, der i aften går ind og indtager scenen, og forhåbentligvis, mens solen skinner, kan få lov til at give en rigtig god solkoncert. Så i weekenden her lørdag, ja, der åbner vi bare Tivoli Friheden og nyder livet og dagen, og ikke mindst isen. Men søndag, ja, der bliver det så et farvel til dette års supersommerarrangementer. Og denne her søndag, ja, der bliver det med Marianne Eilidt og alle hendes dansere fra de forskellige dansehold, hun har, der kommer og optræder. Men en ting er at optræde, noget andet er også at være med. Så hvis du har lyst, ja, så kom forbi Tivoli Friheden her på søndag kl. 14, for Marianne Eilidt har lovet, at du også kan få lov til at være med og lære nogle af de seje moves, som hendes dansebørn fra skolen Let's Dance også gør. Velkommen til Tivoli Frihedens ugekalender og se alle de spændende ting, der er i ugen i Tivoli Friheden. Mandag er Tivoli Friheden lukket, men tirsdag den 28. august i denne her uge, ja, der er det jo sådan lidt som om, at de studerende er ved at indtage byen. Og derfor har vi sammen med Aarhus Kommune og Studenterhus Aarhus indvilliget i at lave, kan man sige, sådan en velkomst til de studerende fra sommerferie og alle de nye, som er tilflyttet byen. Det bliver nemlig sådan, at vi laver en studiestart. Og studiestarten i Tivoli Friheden, det bliver med koncert med Parto Siebenhaar og When Saints Goes Machine. Og der er gratis entré for dig som studerende. Det eneste, du skal gøre, det er at få fat i en billet på dit lokale studiekontor, eller tage op forbi Studenterhus Aarhus, der udleverer de en til dig. Så går det stærkt fremad mod fredag den 31. august. Og det bliver noget af en fredag. Det bliver nemlig årets sidste fed fredagkoncert. Og denne her fredag, den bliver ikke som de andre. Det bliver nemlig Nick og Jay, de to drenge, som giver den gas op fra scenen og afslutter fed fredag i Tivoli Frihed med manér. Så jeg kan kun sige, at vi glæder os rigtig meget til denne her uge.